Det, som vi gerne vil med universet kronisk ramt, det er at skabe et sted, hvor man på tværs af alle de her forskellige lidelser kan se på hele menneskets samlede behov. Sådan som det er i dag, så er der rigtig mange steder at gå hen, når man er ramt af en kronisk sygdom. Man kan gå på Patientforeningens hjemmeside, man kan gå på sundhed.dk, og man kan gå på NetDoktor, og man kan søge hos forskellige coaches, eller alle mulige steder kan man søge information, og man kan læse om den enkelte sygdom, man kan læse om, hvad det er for nogle behov, man kan få indfriet. Men der er faktisk kun én, der ved, hvad det allervigtigste behov i situationen for den enkelte er, og det er en selv. For det afhænger af, hvad det er for en historie, man har med sig, hvad er det for et liv, man lever, hvordan ser ens familiesituation ud, arbejdssituation osv. Man kan blive ramt på økonomien, hvad der er rigtig mange, der gør, når man også bliver ramt af en kronisk lidelse. Så det, der er det vigtigste for den enkelte, det er faktisk kun en selv, der ved det. Og derfor har vi valgt at sige, at universet kronisk ramt vil vi gerne kunne dele viden på tværs af alle de her områder, sådan så vi stiller den rigtige viden til rådighed for det rigtige menneske på det rigtige tidspunkt, hvor det giver mening for ham eller hende. En måde at illustrere det på, der kan man se på at sige, at vi har et livsforløb, man bliver født, man kan ikke noget selv, jamen så følger man sin livskurve, og på et tidspunkt får man et knæk. Man bliver ramt, og man bliver ramt på andet end bare den fysiske sygdom eller diagnose, for man bliver faktisk ramt på hele livet. Tanken bag bogen Kronisk ramt, den er at se på at sige, at et menneske bliver ramt af en kronisk lidelse. Det kan være akut opstået, eller det kan komme snigende. I Jeannes tilfælde, som er hovedpersonen i bogen, jamen, der var det en ulykke, hun kom ud for, og lige pludselig var hun en ny Jeanne. Hun var i en ny situation. Jeanne kunne så vælge i den situation at sætte sig tilbage og sige, pyha, det er voldsomt det her. Men Jeanne valgte selv at tage ansvar. Hun valgte at sige, det her det er mit liv, jeg skal have noget ud af det. Hvordan finder jeg ud af, hvad der er det rigtige for mig i situationen? Og Jeanne havde der var rigtig meget, hun skulle søge, fordi hun var ramt på rigtig mange områder. Og hvordan skulle hun lige vide, hvor hun skulle gå hen? Og det er egentlig den viden, vi gerne vil bringe videre og dele. Og sige, jamen, vi håber, at den kan motivere og inspirere andre til at finde ud af, hvad der er det rigtige for dem i situationen. Det, der sker, når man bliver ramt af kronisk lidelse eller kronisk sygdom, det er, at man bliver ramt på livskvaliteten. Så kan man sige, jamen, mit liv er mit ansvar. Det er også rigtigt. Men man kan bare ikke pålægge den enkelte det fulde ansvar, for vi som samfund skal også gå ind og tage ansvar. Vi skal gå ind og rumme og støtte på tværs af alle de her sygdomme, og sørge for at hjælpe, eller stille de rigtige rammer til rådighed, for at hjælpe den enkelte tilbage til deres livskurveforløb i princippet. Det at være kronisk ramt er en alvorlig situation for den enkelte, men det er også en alvorlig situation for hele samfundet, for der ligger rigtig mange ressourcer skjult. Man kan sige, jo hurtigere vi alle sammen er til at hjælpe individet tilbage på deres livskurve, jo bedre er det for den enkelte, men jo bedre er det for samfundet som sådan. Så målet med det her univers kronisk ramt, det er i princippet at stille et platform til rådighed, hvor vi kan finde den rigtige viden på det rigtige tidspunkt, når det er relevant for os. Og det er hvad enten det individ, som er kronisk ramt, eller det er familien, de pårørende, det er arbejdspladsen. Man kan sige, på sigt kunne det også være drømmen at sige, at det er også en hjælp til det offentlige eller til kommunen, til sagsbehandleren, når de sidder og skal finde information om, hvad andre har gjort i samme situation.